Hey venner, i dag der er jeg faktisk lige nu på vej til tandlægen, fordi jeg skal have bejle. Jeg glæder mig sindssygt meget, men jeg tænker, at jeg vil tage jer med over de næste dage og sådan mit forløb og sådan hvorfor jeg skal have bejle. Og alle de der spørgsmål, dem tænker jeg kommer ind på lidt senere. Jeg skal lige nu ind til min tandlæge og have fjernet de her tråde, jeg har bag mine tænder, så jeg kan få de her skinner. For det, jeg skal have, det er Invisalign, som er sådan nogle gennemsigtige skinner, som jeg slet ikke kan se, man er bøjle, hvilket jeg synes er mega nice. Fordi hvis I ved det, så har jeg haft to skinner, men jeg har ikke rigtig været tilfreds med resultatet. Så nu skal jeg have rettet, så jeg bliver virkelig tilfreds, fordi for mig, der betyder tænder bare alt. Men lige nu der er jeg på Jægersborg Allé, mere det hedder, som den her store vej i Sjælland-Lund. Og lige herinde, okay, det kan man ikke se noget, men lige herinde ligger min tandklinik. Det er den, der hedder Klinik Holstein. Jeg elsker det sted, og det er bare den sødeste tandlæge, så jeg glæder mig så meget. Okay venner, jeg kommer lige på tandlægen, som er bag mig. Look at my teeth! Jeg har fået en Invisalign. Det er faktisk nemmere at tale, end jeg lige har troet. Ej, hvor er det vildt. Jeg er så glad lige nu, at jeg har fået sådan en goodie bag ting med. Hvor jeg så får sådan noget hvidning, sådan noget med, så hvis jeg får sådan en whitey, hvad hedder det. Hvis jeg vil hvidne mine tænder, så kan jeg også gøre det. Men nu skal jeg hjem, og så kan jeg snakke lidt om det her med Invisalign. Og jeg har tænkt mig at vise, at jeg har sådan 3D-agtige ting, hvor jeg kan sådan vise, hvad der sker med mine tænder. Hvorfor det er, jeg skal have det og sådan noget, så det tænker jeg, vi ser på. Jeg er så mega glad lige nu. Det har virkelig bare været en drøm i de sidste 2-3 år, efter jeg fik min bøjle af og få rettet de her ting, og jeg er så glad for, at det endelig sker. Jeg glæder mig så meget til at sætte jer med på det her eventyr, fordi jeg tænker måske også, mange af jer ikke helt er tilfredse med jeres tænder, eller måske har nogle store ting, I gerne vil have ændret, eller nogle måske mindre som mere kosmetiske ting, som jeg måske i sidste ende har, fordi jeg har fået sådan rettet de sådan større ting med togskinner, men jeg har nogle ting, som togskinner ikke har rettet ordentligt, som virkelig faktisk gør en virkelig, virkelig stor forskel. Så hvis I måske går med tankerne om at få rettet jeres tænder, om det er så togskinner eller Invisalign, så kan jeg måske give et mere objektivt syn på det, fordi jeg har prøvet både togskinner, og nu prøver jeg så Invisalign. Nu er jeg kommet hjem igen, og jeg tænkte, at jeg vil dele sådan de første tanker med Invisalign mere. Så nummer et ting, det er, at man kan se dem faktisk mindre, end jeg troede. Jeg troede, de blev mere synlige. Men det er sådan, jeg føler ikke engang rigtig, at jeg lægger mærke til dem, men der er sådan, at jeg virkelig glor virkelig, virkelig tæt på mine tænder. Og det gør folk jo normalt ikke, så jeg synes, det er mega fedt, at man nærmest ikke kan se dem. Udover det taler jeg meget bedre, end jeg troede. Jeg troede, det kom til at sådan læsbe sygt meget, og at der var sådan savl overalt, men det er der ikke engang, så det synes jeg er mega nice. Jeg har godt mærke ham på selvfølgelig, men de spænder ikke, og de er ikke sådan ubehagelige. Det er kun sådan de første sådan 2 minutter-agtigt, de spænder. Men ellers kan man bare mærke, at man har en skin på, men ikke noget, der går ondt eller noget som helst. Ømheden skulle vist komme sådan i aften, men det skulle ikke være noget sammenlignet med togskinner, som var et helvede de første sådan en uge, hvor man overhovedet kunne spise andet end grød. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan mine tænder kommer til at blive påvirket af de her skinner. Jeg vil lige give en aften-update. Klokken den er 5:30 nu. Jeg har haft dem her på i 7 timer cirka nu. Jeg kan godt mærke, at mine tænder er ømme, men det er overhovedet ikke noget at genere mig. Jeg kan stadig spise normalt. Jeg kan bare mærke sådan især frontdelen eller sådan de her fortænderne sådan. De nederste sådan fronttænder, lidt mere ømme normalt, men jeg kan stadig spise, så længe jeg kan spise, så er jeg glad. Det er overraskende hurtigt, man sådan vender sig til det, man ikke tænker over det, men de er der bare-agtigt. Så jeg glæder mig til i morgen at se, om jeg har virkelig ømme tænder der, eller om mine tænder faktisk har det ligesom nu. Så jeg tænker, vi ses i morgen. Jeg er lige nu i en parkeringskælder. Der er sygt stille, men der er mega mange biler. Men jeg vil lige gerne opdage på de her Invisalign, fordi nu er det min første sådan hele dag med dem. Det vil så sige, det er over 20 timer siden, jeg fandt på. Jeg tænker lige, vi kan snakke lidt om ømheden. Det er ikke specielt ømme. Jeg havde faktisk regnet med, at det ville lidt meget mere ømme, fordi jeg kan huske med togskinner. Der var det, som jeg bare ramte mig selv og sådan her. Det var det sygt ondt. Jeg kan huske, at man kun spise flydende. Det kan jeg ikke her. Jeg kan spise normal mad, fordi jeg tager skinnerne ud. Så sådan efter sådan 2 minutter stopper mine tænder faktisk med at være ømme, og så kan jeg spise alt normalt. Så det er super, jeg lægger ikke rigtig mærke til det. Jeg har nu været mødt ret mange mennesker, og de har heller ikke sagt noget til det. Det er først sådan, når jeg nævner det, de lægger mærke til, at der faktisk er noget i min mund. Så det er super fedt, at man ikke rigtig lægger mærke til det. Men jeg tænker, at jeg viser den her 3D-film med mine tænder, så jeg kan se, hvad der er, jeg gerne vil ændre, så det giver lidt mere mening, så ikke bare sådan, hvad det er, du laver med dine tænder. Som jeg fortalte jer om, vi har vist den her 3D-ting af mine tænder, som ser mega nice ud. Men så kan man se, hvordan mine tænder ser ud nu, og hvordan de kommer til at se ud i enden derhen. Og så kan man også se sådan, hvad de små streger, det er sådan skinne for skinne, hvordan tænderne kommer til at ændre sig. Men det er fordi, Klinik Holstein, de bruger ligesom det nye, så de bruger sådan en scanner, en 3D-scanner af dine tænder. Så i stedet for, hvis du har bøjle eller noget andet, så har du nok prøvet, hvor du skal sidde sådan og bide ned i sådan en voksagtig masse. Jeg har brugt det rigtig mange gange, for jeg har haft rigtig mange forskellige bøjler, og det er så klamt, og man føler sig, at man bliver kvalt af det. Så det frygtede jeg faktisk lidt, at det også skulle ske med den her. Men det han gør, han har i stedet for sådan 3D-ting, så han kan scanne dine tænder. Fuck nice. Plus, du med det samme har skabt den her 3D-simulation af dine tænder. Så det her er mine tænder, er det ikke nice? Så det jeg gerne vil have ændret, det er den tand, der er her, som sådan stikker lidt ud. Er det, skal man se dem?
i forhold til den, når tanden ligger inde, så stikker den der ud, og det er den tand, der er her. Og allerede da jeg fik min bøjle af, så var det faktisk noget af det første, jeg lagde mærke til, det var den tand. Og jeg var sådan lidt, hvad fanden, jeg skulle have haft hovedskinner, hvorfor ligger den ikke ordentligt ind? Men det gør den ikke, og jeg ved faktisk ikke, hvorfor de ikke har rettet den ordentligt. Men så mit hovedformål med det her, det er mit overbid, fordi jeg har faktisk et faktisk ret stort overbid. Se, om jeg kan vise der. Man kan jo trække i den, der det skriner. Jeg sidder og går og leger med det her, fordi det bare ser sjovt ud. I kan se, at jeg har faktisk et pænt stort overbid, og det er faktisk noget, der generede mig. At jeg er svært ved at smile med lukket mund, fordi mine fortænder sådan, er så langt fremme. Så jeg smiler med lukket mund, så sådan automatisk der sådan glider min læbe sådan ned af min fortænder og sådan den her hernede. Men nu er jeg så tryg, så I kan se, hvordan den kommer til at se ud sådan fra siden af, også med mit overbid. Er det ikke nice? Det her bliver det færdige resultat. Det her, det var sådan, det så ud før. Så der kommer alligevel til at ske meget med mit overbid. Mine tænder bliver bare så meget pænere placeret. Og nu kan I se, hvis I holder øje med den tand, der stikker ud, så kan I også se, hvordan den langsomt ligger så pænt ind til de andre. Den her tand hernede, den er faktisk også twistet, fordi det, der sker nogle gange, når du får toskerne af, det er, at nogle af dine tænder rykker sig. Og jeg ved godt, at jeg selv har haft den der metaltråd bag mine tænder. Men metaltråden sidder ikke bag på alle dine tænder, så nogen kan rykke sig. Det bedste ved, at jeg nu ikke har de der metaltråd på mere, det er, at jeg kan bruge tandtråd. Og det er så irriterende, at man ikke kan bruge tandtråd. Fordi nogle gange, hvis man sidder mellem tænderne, så er det enten en tandstik eller sådan en langagtig tandtråds ting, men du kan ikke bruge normalt tandtråd. Jeg er lige nu på vej til min anden tandlægetid, fordi det er nu 2 uger siden, jeg har fået det her skinner på. Jeg tænker også lige, at jeg ville sådan tale om de første 2 uger, hvordan det har været. Men jeg synes, det er mega lækkert ved Invisalign, det er, at du kan se skinnerne ud. Det vil sige, at du skal et eller andet, hvor det måske ikke er så fedt at skinne i. Det kan være, at du skal spise meget, fordi det skal man jo ligesom tage dem ud, når man spiser. Eller hvis du skal på date med et eller andet, og du ikke har lyst til at have dem i, så kan du altid tage dem ud, og det synes jeg er så lækkert. Og noget andet er, at jeg er helt vildt sådan self-conscious med toskinner, fordi jeg synes bare, at alle kunne se det, og jeg føler mig virkelig usikker. Hvor med dem her, der føler jeg bare, at jeg kan fortsætte som altid. Jeg føler ikke, der er noget anderledes. Jeg føler bare, det er bare mig. Jeg kommer cirka til at skifte skinner her hver 10. dag. Den første gang skal det bare lige gå 2 uger, fordi jeg skal have sådan nogle knapper på mine tænder, tror jeg, i dag. We'll see. Men ellers skal jeg skifte cirka hver 10. dag, og hvis jeg er sådan rigtig god til at bruge dem, fordi det optimale er at bruge dem 22 timer i døgnet, og hvis jeg bruger dem det, så kan jeg komme ned på 7 dage og skifte skinner hver 7. dag. Jeg tror, jeg skal have cirka 14 skinner i alt, og så er jeg færdig. Så jo mere jeg bruger dem, jo hurtigere går det. Og personligt der er jeg ikke særlig glad for tandlæger. Jeg har faktisk lidt tandlægeskræk, eller sådan generelt, der har jeg haft dårlige oplevelser. Men herinde er min klinik, Klinik Holstein, og jeg føler mig i så gode hænder, så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad der sker i dag. Så lad os bare gå ind. Så er du rigtig køn. Jeg er helt sådan. Så er vi færdige for i dag. Jeg har fået sådan nogle knapper på mine tænder, jeg ved ikke, om I kan se det, men det er sådan hen i siden, så man lægger ikke så meget mærke til det. Jeg fik både de der knapper på, og så fik jeg poleret med mine tænder, fordi at så er der mere plads. Jeg føler mig altid virkelig tryg hen hos Nimi, fordi han bare er skidedygtig. Han underviser faktisk også andre klinikker andre steder, i Invisalign i hvert fald. Han har lige været Oslo fortalt han for at lave sådan en masterclass, så han har virkelig styr på sine ting, så jeg føler mig i rigtig, rigtig trygge hænder. Så det, jeg elsker ved Invisalign, det er, at man ligesom er selv med til at bestemme resultatet. Du kan selv sidde på den her 3D-ting og sidde og ændre og sige, hvorfor jeg vil gerne have ændret det her, eller det her mellemrum skal være lidt mindre, eller den her tand vil jeg gerne have ændret. Og det er mega fedt, at man selv er med i hele processen og selv kan bestemme sit resultat. Men jeg tænker at slutte videoen nu, for nu har jeg fået ligesom de første sådan 2 uger af den her Invisalign-proces. Jeg håber, I synes, det er fedt at få med, og jeg tænker måske især jer, der måske overvejer at skulle have det her, at I kan få noget indsigt i, hvordan det egentlig er. Men jeg tænker også at lave sådan en Q&A, hvor jeg kan stille spørgsmål ind til det, hvis I har nogle spørgsmål. Jeg måske ikke lige sådan har nødt den her video. Det var ellers alt for den her video. Håber rigtig meget, at I kunne lide den. Og der vil være et link til Klinik Holstein lige hernede, så I kan finde den. Det er i hvert fald en klinik, jeg 100% kan anbefale. De er så dygtige. Så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej!